Hvis du vil gøre en forskel i den grønne omstilling og være med til at designe fremtidens skibe og andre maritime konstruktioner, så læs til skibsingeniør på Martech. Martech kan noget, hvis du vil gøre en forskel for det blå Danmark. Martech kan noget, hvis du vil være skibsingeniør. Studiestart august. Se mere på martech.dk.